Jeg har egentlig altid sagt til min søster, som jeg altid har sagt til mig, Katrine, du skal ind på universitetet. Jeg sagde, nej, jeg skal ikke på uni. Jeg tror, jeg har set det som noget... Det ved jeg ikke, som noget meget voksent. Jeg har godt nok været utrolig voksen i dag, føler jeg selv. Jeg har været inde og bestille internet for første gang i mit liv. Så har jeg bestilt mit eget mobilabonnement. Ja, det har mine forældre betalt for mig indtil nu. Så er der bare en hel masse udgifter, som jeg ikke har haft før. Og så er det jo lidt det der med, sådan, altså, hvad er nice to have, og hvad er need to have. Så jeg synes, det er sådan lidt svært at finde ud af, hvad der er vigtigt for mig at prioritere det i øjeblikket. Jeg skal også ligesom have noget at spise, så man sige. Kæft, men jeg kommer til at leve af åben. Efter at have 2 års sabbatår, hvor jeg egentlig bare har rendt rundt og prøvet at finde ud af, hvad jeg vil, og hvem jeg er, så tror jeg faktisk, at det skulle nok er det, der ved sådan at falde på plads. At den her identitet, jeg ligesom har fået opbygget igennem de sidste 2 år, hvor jeg har prøvet 1000 forskellige ting, er sådan snøret sammen til det, jeg så interesserer mig for og vil tage en bachelor i. Indtil videre så er jeg jo bare en forvokset gymnasieelev. Altså sådan, det tror jeg også, at det er vigtigt, at man ligesom får pillet sig selv ned på sådan en uniuddannelse. At altså indtil videre, så vores viden, den er jo så begrænset. Så måske om et halvt år, der tror jeg, at det er lidt mere at være sådan, hey, som er medicinstuderende. Men indtil videre, så er det bare, vi har ikke noget at have det endnu, men det har vi snart. Jeg er, hvad man vil kalde, et klassisk curlerbarn. Altså gerne som vi er i byen, for det, så ryger det ind. Så jeg skal faktisk også lige have sådan lidt undervisning i, hvordan fanden man egentlig vasker tøj. Så synes jeg, at jeg var på 30 år. Min mor har været rigtig i gang med at forklare mig om eddike og vaskepulver. Og, ikke helt så top, men sådan. Og hvordan man gør, men det er som om, det ryger sgu ikke ind. Også fordi det har ikke været så nødvendigt derhjemme. Men nu kan jeg jo blive nødt til at lære det. En ting, som man skal have lært hjemmefra, som er at lave mad, det er en ting, jeg ikke har lært. Det er intet mindre end spinat og ris. Og det er det. Så det er bare lige for at pointere, hvor vigtigt det er at lære nu for helvede at lave mad. Lære nu for helvede at lave mad. For jeres egen skyld. Jeg tror måske, at jeg forventede, at springet fra gymnasiet til at gå på universitetet, det var større. At jeg overtænkte en lille smule, at det faktisk ikke er så stort og farligt, som man lige skulle tro. Altså i gymnasiet, der var der selvfølgelig lidt holden i øren. I folkeskolen var der rigtig meget holden i øren. Men på universitetet, de er altså fløjtende ligeglade, om du laver din lektier eller du dukker op til undervisningen. Vi har ikke mødepligt til nogen ting. Vi kan bare gøre, hvad vi vil, især i teorien. Vi skal bare møde til eksamen, og så skal vi kunne finde ud af det. Og det er jo rigtig meget udenlandslære. Det kan man ikke komme udenom. Altså sådan medicin, man skal virkelig lære mange begreber på latin. Og det frygter jeg sindssygt meget. Altså helt vildt. Jeg har altså nu kommet som en guldfisk, og så har jeg valgt et studie, hvor jeg bare skal huske alting i hovedet. Hvis jeg skulle give mig selv et råd til, da jeg lige havde læst mit brev, hvor der stod, at jeg var kommet ind på uni. Nu skal jeg tage en bachelor i noget. Åh, det lyder så voksen. Det lyder så vanvittigt. Så ville det nok være, at jeg skulle prøve at lade være med at se så meget på det store billede om, hvad Aarhus Universitet er som institution, men at jeg i stedet skulle gå ind og kigge på noget skema og tænke, okay, så har jeg noget, der hedder værkanalyse hver mandag, og det lyder da enormt spændende, og altså, at jeg ligesom brød det ned i lidt mindre stykker, så det var sådan lidt nemmere at sluge, tror jeg. Lige stemningsbillede fra en ordinær tirsdag aften, når man nu er startet på studie. Te og lektier. Der er mange, der stresser rigtig meget i starten, og så klarer det fint til eksamen.
Altså der man skal ligesom sådan, man skal ikke stresse for meget. Man skal ikke stresse for lidt. Man skal sådan finde den her gyldne balancegang, hvor at man hvor meget arbejde man skal ligge i det. For man skal anse det for hele tiden at vide som et fuldtidsjob. Så man skal gerne i de der 40 timer om ugen, jeg går på universitetet. Og hvis der er noget, der lige pludselig, du sidder en aften, og du bare læst, altså 60 timer gennem ugen, og det er bare, og du bliver bare ikke bedre til det sådan. Klokken 1, som sagt, jeg skal i seng. Gud, hvor skal jeg i seng? Jeg skal være i morgen. Jeg skal forelæsning og alt det klassiske. Så må man også på en eller anden måde finde andre veje, og sådan prioritere, man skal have det lige ved siden af, det man er nødt til. Ellers bliver det 5-6 lange år. Puha. Det her, det er sådan et kapitel i mit liv, som jeg virkelig har ventet på, men ikke har været klar til endnu. Men nu kan jeg mærke, at nu er jeg klar til det. Og det er bare pisse fedt. Hold kæft, jeg har virkelig høje forventninger til, at det her det bliver great times. Så er det jo bare 6 år det. Nemt. 20 år selvfølgelig. Vi skal lige noget praktik bagefter. Så skal jeg specialisere mig. Det tager 5 år. Ekstra. 12 år. Om 12 år, så er jeg speciallæge. Det er ret fucking lang tid. Ja. Så må jeg bare nyde det. Man skal huske at nyde studietiden. Der er ingen grund til at skynde sig gennem det. Hvad med at se på det som noget, der skal overstås, fordi det er måske nu, vi har den bedste tid af vores liv.